Det næste perspektiv, vi gerne vil adressere, det er, at det er medarbejderperspektiv. Medarbejderne i såvel myndighed som udførerledende er væsentlige spillere i den reelle, konkret omsætning af retningslinjerne i praksis. Det er jo dem, eller jer, som sikkert lytter med nu, der aktivt kommer til at arbejde med de enkelte retningslinjer og de tilhørende anvisninger i jeres hverdag. René Nielsen er formand for faggruppen Hjemløse i Dansk Socialrådgiverforening. René har aktivt bidraget til udarbejdelsen af de nationale retningslinjer, som vel ud fra en plads i den store arbejdsgruppe, gennemgående store arbejdsgruppe, som i en mindre arbejdsgruppe, der har arbejdet med lovgivning, og som har bidraget til at pege på særlig væsentlig lovgivning, som er relevant for praksis på hjemløseområdet. Så vi har inviteret René til i dag at komme og perspektivere retningslinjerne for os ud fra et medarbejderperspektiv. Hvordan kan man som medarbejder spille en rolle i udbredelsen og implementeringen af retningslinjerne, har vi spurgt. Værsgo René, ordet er dit. Jamen, tusind tak, og tak for præsentationen. Det var modigt af jer. Jeg har jo været med til det her gode stykke arbejde i Socialstyrelsen, og jeg synes også, det ligger mig lidt på sinden, at jeg nok i høj grad tager udgangspunkt i mit tidligere virke, hvor jeg var CTI-medarbejder i Københavns Kommune, fordi der fik jeg da noget praksis ind under neglene. Om ikke andet, så fik jeg sort bælte i IKEA, når der skulle laves møbler hjemme i borgernes nye hjem. Det er en lidt utaknemmelig opgave at få 10 minutter til at komme med mit besøg til et meget komplekst område. Det har vi jo også været inde på. Men hvad er mine forventninger, jeg er blevet spurgt om? De er store. Det kan man vist roligt sige. Og det er det, fordi at jeg ikke bilder mig selv ind, at området bliver mindre kompliceret i årene, der kommer. Så jeg vælger at tro, at de her retningslinjer, de kan være med til at skabe meget mere overblik over juraen, over praksisen i de enkelte kommuner. Så samarbejdet bliver lidt mere smidigt. Og det skulle det jo gerne blive både i kommunalregime, men også mellem regioner og kommuner og mellem private udbydere. Fordi viden er jo magt. Så jeg drømmer om, at det kan lette mit arbejde som samfundstjener, så jeg kan målrette min hjælp og min vejledning til den enkelte hjemløs. Fordi det er vel i bund og grund det hele andet om. Jeg har fået 10 minutter, og jeg har valgt at tale ud fra et overordnet perspektiv, og så inden fra et praktisk perspektiv, som jeg vil slutte af med. Og så har jeg i øvrigt snydt lidt hjemmefra og dannet mig nogle tanker og haft nogle samtaler med mine fagfæller, mine socialrådgiverfagfæller landet over. Og jeg har kontaktet Dansk Socialrådgiverforening, formandskabet og sekretariatet for at få deres besøg med på vejen, som jeg kunne tage med her i dag. Men det kommer jeg lidt mere ind på senere. Først en tur i helikopteren, og jeg har gået og tænkt over, hvordan jeg skal starte. Og jeg har fundet frem til sådan et åndssvagt fordansket citat fra JC. Jeg har 98 problemer, men kommunerne er ikke et. Eller er de? Det kan jeg jo også allerede se i den her Q&A, den her chat, at der er en hel masse udfordringer med samarbejdet imellem kommuner og mellem den hjemløse. Og det er der jo, fordi at hjemløse bevæger sig meget i geografisk forstand. Og det skal så også ses i lyset med, at Socialstyrelsen jo ret fornuftigt har valgt et dynamisk perspektiv på hjemløshed. Så også almindelige dødelige medarbejdere, vi skal jo forholde os til et hav af forskellige praksis, afhængig af, hvilken kommune, der nu der skal tage sig af den hjemløse, altså om det er ophold og handle af betalingskommune. Og så kan man jo også se, og det har vi været lidt inde på allerede, at der i de nationale retningslinjer pågår jo en nærmest episk kamp imellem bør og kan og skal og god praksis og gå den her retning, det er en god idé. Så serviceniveauerne varierer jo imellem de enkelte kommuner, og den gode praksis gør det samme.
Så jeg går jo og drømmer om, at når det her det skal implementeres, så drømmer jeg om, en ting er, at de enkelte kommuner arbejder med de nationale retningslinjer ud fra deres eget besøg, men det kunne saftsusen også være lækkert, hvis kommunerne så efterfølgende gik ind og gjorde deres kortlægning af deres arbejde på vegne af hjemløse tilgængelig, eksempelvis på deres hjemmeside eller andre platforme. Og det er ikke fordi, jeg plæderer for en fuldstændig ensartet og strømlignet tilgang og serviceniveau, men det kunne være lækkert, hvis kommunerne nedsat nogle arbejdsgrupper eller nogle taskforce, kaldt bare nogle mange navne, som selvfølgelig har en politisk opbakning, så ledelse og medarbejdere fik en bemyndigelse til at beskrive, hvilke retningslinjer og tilgange kommunen har. Det kan jo være til alt muligt, altså udarbejdelse af sociale handleplaner, enkeltydelsesansøgninger og busstøttemetoder og praksis på det område. Og så er hjemløshed jo, som inde på, komplekst og et flertydigt begreb. Så en implementering af de her retningslinjer, det skal jo kunne favne bredt. Så derfor så kunne jeg jo godt gå og drømme om, at de her arbejdsgrupper kunne komme til at inkludere mange grene af den offentlige forvaltning. Så det kunne jo være som altid lækkert at have nogen fra socialforvaltningen med og misbrugsbehandlingen og jobcentrene. Jeg tror, det kunne være rigtig givetigt at have et blik på forebyggelsen, som vi har været lidt inde på. Og tage nogen fra børne- og ungeforvaltningerne i de her, og have et blik på de her risikofyldte overgange fra barn, ung til voksen, for eksempel, og til jobcenteret. Og så synes jeg, det ligger mig lidt på sinden at nævne det her i dag. Jeg tror, det kunne være givetigt at indlemme nogen fra borgerservice og fra de administrative afdelinger ude i kommunerne. Der min erfaring er, at i hvert fald i borgerservice, der er mange af de unge hjemløse, sofasurferne, de henvender sig der første gang. Det er kendt, det er tydeligt for dem. Der ligger en borgerservice her, skal jeg ind og blive lidt klogere på tingene. Og de administrative medarbejdere, som jo tit og ofte sidder med fingeren på knappen i forhold til at tildele ydelser, de kunne jo sikkert også nyde gavn af en opkvalificering på hjemløsområdet. Og så ved jeg godt, at det er jo, som vi er inde på, det er jo et dyrt værk, de her nationale retningslinjer. Så jeg kunne jo håbe på, at der var nogen, der fik tid til at tilrette nogle små pixie-udgaver til enhver given gren af forvaltningen. Bare en kort beskrivelse, som i gåseøjne en kort beskrivelse. Det kunne fx være til jobcenteret lidt på skrift omkring sanktioner til hjemløse eller en integrationsydelse eller generelle beskæftigelseskrav. Det tror jeg kunne hjælpe gevaldigt. Og så tror jeg, at det ville være givetigt, som jeg var inde på, at have en særlig fokus på de her overgange, der er for hjemløs, i at flytte fra kommune til kommune, fra boform til lejlighed, eller fra en institution til en anden institution, hvis det er det, der er tilfældet, fordi jeg giver Jonas fuldstændig ret i, at housing first og lejligheder, det er ikke for alle. Der er nogen, der skal over en paragraf 107 eller 108 for at nærte den lille smule. Og så er jeg så blevet bedt om her til slut, vil jeg slutte af med lidt for praksis. Jeg skal jo, om man vil, gribe i egen barm. Og hvad har jeg så tænkt mig at gøre? Jeg gør det, jeg plejer at gøre. Jeg taler varmt om de nationale retningslinjer til dem, jeg nu samarbejder med for tiden. Det kunne jo så være de sociale tilsyn og sammen mine fagfæller over hele landet. Og så har jeg for tiden nogle medarbejdere, som vi er i gang med at kigge på det her i fællesskab, så vi bedst kan hjælpe de borgere, vi nu har det sted, jeg arbejder. Og så har jeg som sagt snydt hjemmefra og været i dialog med Dansk Socialrådgiverforening. Og for DS, der ja, er vanen tro, der er de jo altid klar på at sprede de gode faglige budskaber. Der er en masse faggrupper i Dansk Socialrådgiverforening. Baggruppen hjemløse er en af dem.
Men der er jo også faggruppen beskæftigelse, faggruppen stof, faggruppen psykiatri, kriminalforsorg, og der kunne man da i hvert fald med lidt held lave et tilsvarende webinar, som Socialstyrelsen kan være med til at udarbejde til socialrådgiver fordelt over hele landet, så vi kan løfte i flok. Fordi det tror jeg langt hen ad vejen er noget af det, det handler om, det er, at vi alle sammen skal løfte i flok. Så har jeg også gået og tænkt lidt over, at jeg har været i dialog med faggruppen hjemløse og fået noget input fra de gode mennesker der i bestyrelsen. Og jeg tror, man skal være opmærksom på sagsgangen, når man skal til at implementere. Eksempelvis var der en i chatten, der sagde, jamen når en borger flytter fra en kommune til en anden, det kan være rigtig svært med depositum. Men det kan sådan set også være svært for eksempel med at få tildelt en bostøtte. Så jeg tror, det er vigtigt, at man laver nogle nedslag på de her områder, som kan være svære, og laver en beskrivelse af best practice, også imellem kommunerne. Og det kunne jeg stå og fortælle meget om, men jeg har som sagt kun 10 minutter, og jeg kan se, at jeg ikke har så meget tid tilbage. Så jeg slutter af med en lille bøn til implementeringen. Det er, at vi taler meget i dag om at få kommunerne i spil, og regionerne, og eventuelt private aktører, og selvfølgelig altid med borgeren i centrum. Jeg tror også, at en god implementering, det kræver, at der er politisk opbakning fra regeringen, fra Folketinget. Så jeg kunne jo godt drømme om, at Astrid, udover at være social- og ældreminister, også tog en ny titel på sig og blev sammenhængsminister. Og udover at tale om boliger til alle, måske også tog Beskæftigelsesministeriet med til en snak og Finansministeriet, for på den måde at sikre, at kommunerne får de bedste muligheder for at implementere de her redskaber, der er lagt foran dem. Så det tror jeg var mine ord for nu i hvert fald, så tak for jeres tid. Jamen tusind tak, René. Du har jo givet os, kan man sige, mange gode råd tilbage på yderligere aktiviteter, som i virkeligheden lægger sig jo fint op af. Også den introduktion, vi har givet til retningslinjerne. Christina sagde netop noget om, at de her retningslinjer i virkeligheden kunne bruges ret bredt på udsat området. Det kan jeg høre, at det den tilgang støtter du op om i forhold til implementering meget bredere end jer, vi for eksempel har inviteret i dag. Ideen om pixier fejler bestemt heller ikke noget, og de områder, du har sådan pinpointet i forhold til de kritiske overgange og forebyggelser osv., er jo relevante. Ja, vi er faktisk lidt foran tid, og det kunne være rigtig spændende, hvad du har af refleksion på, hvordan man som konkret medarbejder, der sidder ude i hjemløseindsatsen, som du måske ikke gør på den måde lige nu, men som i hvert fald har gjort, ikke? Hvordan er det, man kan bruge de her retningslinjer? Fordi en ting er gode og relevante, ordentlige ønsker til, hvad kan vi gøre mere? Hvad kunne være det næste? Hvordan kunne vi udbygge? Men de retningslinjer, vi har nu, hvordan kan man som medarbejder i den konkrete praksis, hvor et eller andet sted i en hjemløs indsats, hvordan kan man bruge dem? Jamen, hver fugl synger jo med sit næb, så man kan jo bruge dem meget forskelligt, så jeg kan jo kun tage udgangspunkt i mig selv. Jeg tror, noget, der altid ligger mig på scenen i arbejdet med hjemløse, det er at aflaste den hjemløse så meget som muligt i systemisk forstand. Således at borgeren kan koncentrere sig om at genetablere kontakt til familien eller komme i misbrugsbehandling. Så det, jeg vil kunne bruge sådan noget til, og jeg ville have drømt om sådan noget her, dengang jeg var CTI-medarbejder i Københavns Kommune. Så det her, det er jo en kortlægning over, hvordan jeg kan hjælpe borgeren allerbedst. Hvordan jeg kan aflaste borgeren allerbedst. Så forinden, så vil jeg jo kunne bruge den til at gå i dialog med, lad os igen sige, jobcenteret og sige, I har sanktioneret Viggo, han har lige fået lejlighed. Det er uheldigt. Der står i de her regler. Altså, vær nysgerrig på kommunens praksis og forbeholde dem de her retningslinjer og sige, jamen det er da spøjst, fordi der er jo indsat her principper gør sig 88-14 omkring sanktioner til hjemløse. Kan vi ikke tage en snak om det? Så jeg vil jo bruge dem meget individuelt. Og så er det klart, at jeg vil da, det ved jeg jo ikke, det er ikke alle kommuner, der er ligeglade for det, men jeg vil da banke rundt på dørene
omkring på ledelsesgangene og inviterer til måske et bredt samarbejde i kommunerne. Jeg vil da sådan set også være nysgerrig på mine pædagogvenner, der arbejder på området, sørge for at invitere dem ind i det her samarbejde omkring bostøtte for eksempel. Så det, for mig der er det sådan en slags et arbejdspapir, man kan i hånden til at få åbnet nogle døre og få taget en god og konstruktiv snak om praksis. Super, super. Kan du sige noget om, hvad for nogle af de her perspektiver, altså dele af de nationale retningslinjer, som er væsentligst for dig? Altså, hvordan man som aktør i feltet her kan bruge de nationale retningslinjer til at for eksempel optimere samarbejde på tværs? Jamen altså, man kan jo man kan jo skille ned til det her og så kigge på retssikkerhedslovens paragraf 9. Det er beskrevet omkring samarbejde mellem kommunerne, for eksempel. Og der er sådan beskrevet egentlig, hvordan man kan lave en bytte-bytte købmand i øvrigt, og sige, ja, praksis og jura siger en ting, men vi kan faktisk overtage en opgave alligevel, selvom det er en tidligere handlekommune. Så det er en af de måder, jeg vil anbefale, at man kigger lidt bredere på det, og kigger også på det, selvom det lyder kynisk, men i et økonomisk perspektiv, fordi jeg synes jo, der er mange penge sparet ved, og menneskeskæbner, måske altså vigtigst af alt, men at få folk ud af hjemløshed hurtigst muligt, som Housing First jo også plæderer for, men det er bare ikke tilfældet, som det er lige nu. Altså, der er uforbeholdt lange ventetider for hjemløse, både på grund af, det skal jeg nok lade være at tage langhalm på, og der mangler boliger, som kan betales, men også på grund af det her mellemkommunale, tværkommunale samarbejde. Ja, så det... Ja. Jeg skal lige høre, det ser ud, som om der måske er kommet et spørgsmål ind. Jeg skal lige se, om det er rigtigt, eller om... Så mens du leder, så kan jeg sige, ja, at jeg lægger mig på scene med det her forebyggelse, i hvert fald, ikke? Forebyg, forebyg, forebyg. Forebyg, forebyg, forebyg. Ja. Retssikkerhedsloven paragraf 5a, tror jeg. Ja, og alle børneparagrafferne i serviceloven for eksempel, ikke? Ja, og ret til efterværen og alt det her, ikke? Ja. Nå, men jeg leder stadigvæk. Jeg synes faktisk, det så ud, som om der var kommet et enkelt spørgsmål ind. Der kom et spørgsmål ind, som hedder, hvad er din holdning til rollen som den koordinerende sagsbehandler? Anvendes den optimalt? Nej, på ingen måde. Det er min holdning. Det er ikke min oplevelse, desværre. Og det er jo alle tiders funktion. Den koordinerende sagsbehandler, det hænger jo så selvfølgelig også sammen med sådan generelt arbejdspres for særligt mine fagfæller. Hvor mange borgere kan man nå at koordinere? Hvor stor en sagsgang skal der være? Hjemløse har jo nogle meget komplekse sager, som er... Altså hjemløse er jo desværre nok de borgere i Danmark, der er en del af flest forskellige grene af den offentlige forvaltning, regioner og private udbydere, så... Der er noget, man godt kunne skrue op for der, men det viser sig jo også i udarbejdelsen af de sociale handleplaner, for eksempel, som er et af de redskaber til at koordinere. Jeg må ikke hænge mig op på det, men jeg tror jo, det er små 20% af hjemløse, der har fået udarbejdet en sådan. Det er jo en skam. Så ved jeg jo så, at der pågår en del arbejde med at lave den her nye helhedslov. Og det går jeg og glæder mig til, at det kommer ordentligt i gang, fordi det kan jo virkelig understøtte de her retningslinjer med, at man som hjemløs kan vælge at sige, jamen nu er jeg en del af en samlet pakke, her skal jeg kun forholde mig til ganske få af de der pokker socialrådgivere. Så ja, det er en stor drøm, at den kan understøtte. Det er et arbejde undervejs, som du siger. Det må vi se, hvor det lander. René, tusind tak for dine spændende refleksioner og for dine overvejelser. Tak for, at du ville deltage her.